kommer. Ja, lige bevis. Du er dig, man. Der er kun din skills, der sætter grænser for dig. Nej, hvis du har jo. Sandwich på træ. Ja, så kan du også godt gøre det, man. Du skal bare være smart, når du gør det. Du kan hoppe ind i midten. Det er mere held end skills. Der lootede de hus der. Ja, de kommer der i bilen. Han er one tap. Ja, han er død. Double. Top thing. Jeg er lidt tør for skuddet, det sidste skud er et op.